Ja, jeg har faktisk skudt noget. Stort set for lidt med benene, men det skulle helst tilbage til weekenden, for der skal vi spille fodbold igen. Altså, skulle du ikke lige passe lidt bedre på dig selv? 100 år, og ikke ryger, kan jeg se. Det er bare lidt, jeg mødte ryge i dag herinde, fordi så er vi galt med gæsterne, og det er ikke lidt på. Jamen, rygning er også skadelig. Ja, det ved jeg, nu har jeg røget siden jeg var de sidste 90 år. Cigaret, og jeg har røget piv, og cigarut, og ja, jeg har også spist snus. Snus? Er det ikke ulækkert? Nej, det var jo i gamle dage, når vi skulle tages, så måtte vi ikke ryge, for så gik det jo i halv. Så begyndte jeg at spise snus. Det du har lagt med igen? Ja, pigerne, de er jo sgu lige, de er lidt køstmer. Det kan jeg ikke forestille mig. Men du har arbejdet på land, siger du. Har du været gårdejer? Nej, det var alt bøvl. Jeg har været kære alle mit dag, indtil for... Jeg kan sgu ikke lide at løbe. Jeg holdt der, jeg var 72. Har været på marken eller i stallen? Det var lidt over det hele, men efter jeg var soldat, der var det mest med køerne. Har det været på store eller små landbrug? Det har været på herregård, og der var et andet liv. Mest liv? Hvad mener du med det? De her køkkenpiger, de var sgu ude på mig, det højt. Du kunne godt nok gå til det før i tiden, kan jeg høre. Før i tiden, ja. Nu har vi ikke været her, du har set hen til Torben. Nu lige lade det ligge. Det var godt lige ung nok. Så kan man også se på det. Hvad siger du om samfundsudviklingen fra før og så til i dag? Ja, det må da godt nok være hårdt at gå i dag. Med alle de lov og regler. Nej, dengang jeg var ung, der var den frihed. Frihed? Hvad mener du med det? Har vi det ikke godt i dag? Jamen, hvis den nu skal ryge, så skal den stå fladt ude på gaden. Det er ikke det her med at gøre. Mener du, at Folketinget bestemmer for mad i dag? Laver for mange love? Ja, det gør de. Jeg har kørt cykel uden cykelhjelm. Alt med 10, og det er ikke sket noget. Jeg har kørt bil uden ABS. Og uden sikkerhedssele, og det er altid godt. Og jeg har så galt nogle vand over en pump, der står ude i gården. Og det er et helskab, og det. Hvad fanden ligner det at købe vand på flasker? Det gør jeg jo. Nu behøver man jo heller ikke købe flaskevand i Danmark. De fleste steder er vandet ganske udmærket. Hvad synes du om fremskridtet, Søren Peter? Jo, det er da godt nok med de her mobiltelefoner. Men folk, de skal lade være med at snakke, mens de kører bil og sende sms. Det er en heldigste uskik. Altså, selvfølgelig, det må man ikke. Men jeg synes jo, det er rart at kunne sende sin kæreste en sms. Hvad kom du for øvrigt i forbindelse med din kæreste før i tiden? Vi har lavet der bare en aftale om, når vi skulle i høet næste gang. Men man kunne jo blive forhindret. Der er sket mange fremskridt med fødevarekvaliteten. Der bliver holdt øje med fødevarene, og der bliver holdt kontrol, og der bliver for eksempel sat sidste salgsdato på varerne. Er det ikke godt? Jo, det kan da være godt nok, men dengang jeg var ung, der spiste vi sgu rugbrød selv, det var så tørt, vi kunne næsten ikke tykke. Og løv, du sagde, var mukken, det skabte jeg bare ung. Nej, det skete ikke noget. Der havde vi noget modstandskraft. Og kød, og det blev stegt og kogt, så vi spiste sgu råt kød dengang. Det er også fornuftigt. Ja, det synes jeg. Nej, i dag, når man jo ikke tænke selv, går du hen og bliver syg og skal på sygehuset, og jamen, der bestemmer de også hen, at skal genopleve, så du går hen og får et hjertestop. Det er en rådmål. Har du snart fået nok til de avis nu? Jeg skal have en med, så det skal være der vel og ondt. Jeg siger mange tak for samtalen, og fortsæt en god fødselsdag. Jo, selv tak da. Farvel. Farvel. Og sov godt. Det er nu nogle tror for mutter med, at vi hygger os så godt lige i mit program.